Det var dejligt. Det var dejligt første gang. Ja, der var nede på hjørnet, nede ved Oles auto. Det var fedt. Jeg tror, det var i 10. klasse på en hyttetur. Mig og en masse drenge. Vi skulle bare have gang i den. Jeg var lidt nervøs. Det var jeg. Kønt var det sgu ikke. Men det skulle jo også være billigt. Og så skulle det helst være mørkt, så man ikke blev set. Det var nogle store kasser. Det var jo ikke det, man havde forventet af en pæn pige fra viskebæltet. Vi samlede penge sammen, og jeg blev sendt afsted efter en pose billig øl. Det var fedt. Rigtig fedt. Det var helt vildt, så billigt det var dengang. Der er noget for enhver smag. Og sådan er det stadigvæk. Ja, gammel kærlighed ruster ikke. Tillykke. Bliv ved med det, Netto.